Hej, jeg hedder Bartello, og velkommen til Freedance. Og nu du skal du bare høre her. Du skal finde din musik, du kan godt lide, og sætte det til Airlink, og du finder din iPad, og din iPhone, og din earplug, og sæt og blive klar. Men det starter. Vi skal altid have varme op. Varme op er meget vigtigt til alt, vi laver, ikke? Fordi kroppen skal blive klar. Så vi starter. Plie. Et étirer. Chasser. Régler. Chasser et régler. Première. Seconde. Hop. Tirer. Hop. Potent. Sans visier pour Bernie Bernier. Og klappe hænder. Og frakke ryg. Og rykke ryg. Og rund. Så nu, du skal lave kontraktion til en og to. En og to. En og to. Så nu, du skal lave meget fri. Fri og ryg. Fri og ryg. En og to. Og en og to. Og så er du færdig. Så du ryster i din krop. Og så tænk på nu, vi skal lave bare lidt øvelse. Vi skal tage teknik. Det er meget vigtigt også. Fordi du har den lille teknik, du siger. En, to, tre, fire. En, to, tre, fire. Det er samme, du laver. Du sagde bare. En, to, tre, fire. En, to, tre, fire. Og færdig. Nu til freedance, og så du skal finde en musik, du kan godt lide, fordi jeg skal invitere alle mine venner, og de kan komme og danse med mig. Det er meget vigtigt. Ej, Louise. Tak. Ja, tak. Det er dejligt. Har du fundet musik? Du finder din egen. Asam har sin egen musik. Jeg har fundet min. Ej. Wow. Aha. Klar? Og så du skal bare danse, fordi jeg kan godt love dig. Du danser hjem. Det er ikke noget, der skal se dig. Det er bare dig, som jeg og glæder. Wow. Jeg skal prøve den her også. Sit.